Hej. Jeg har noget, jeg gerne vil dele med dig. Lige nu der sidder jeg ombord på et skønt sejlskib her i Skanør, syd for Malmø. Jeg er lige blevet interviewet af en forfatter, han hedder Thomas Weber, som er ved at skrive en bog om det at udleve noget af det, man går og drømmer allermest om, og hvordan man gør det. Og i løbet af det der interview, der kom jeg til at tænke på, hvor vigtigt det egentlig er, at man kender sit hvorfor, når man kaster sig ud i nogle eventyr. Hvad enten det er en cykeltur til Paris, eller det er en sejltur jorden rundt, eller det er at bestige et bjerg, eller hvad det måtte være. Når man er på eventyr, så kan det ikke undgås, at man kommer ud for nogle udfordringer. Og nogle gange, så kan det godt gøre lidt ondt, og man tænker, nej, hvad har du gang i, menneske? Så er der én ting, der er rigtig godt at vide, og det kommer jeg til at tænke på, og det vil jeg gerne dele med dig nu. Det er, kend dit hvorfor. Inden du tager afsted på din cykeltur, din sejltur, din bjergbestigning, eller hvad det nu måtte være, så kend dit hvorfor. Simpelthen få det implementeret i dit system, få det skrevet ned. Hvorfor gør jeg det her? Fordi når du møder dine udfordringer derude, så kan du lige spole tilbage og resumere, hvorfor er det lige, jeg gør det her? Jo, det gør jeg, fordi jeg er hamrende sej. Det gør jeg, fordi jeg kan, og det gør jeg, fordi at det er det eneste, jeg vil, og jeg har drømt om det i mange år. Hvis du har lyst at høre nogle af de udfordringer og de løsningsmodeller, som jeg har haft og brugt på nogle af mine eventyr, og på nogle af de rejser og sejlture, jeg har været på, så vil jeg invitere dig til mit foredrag på tirsdag i København i Speakers Club kl. 16:30. Du kan se lidt mere specifikt omkring programmet, og også omkring min foredragskollega Thomas Rix Frederiksen. Du kan se det inde på min hjemmeside www.soerandal.dk. Håber vi ses.